Hej. Kender du også det, at lige pludselig, så kan du ikke lige huske, hvordan man omskriver Ohms lov? I det her tilfælde har jeg en modstand på 24 ohm, der er påtrykt en forsyningsspænding på 12 volt, og jeg ønsker at beregne i. Vi ved jo, at Ohms lov det er ulige R i, altså forstået på den måde, at spændingen, der er påtrykt i kredsløb, er lige med resistansen i kredsløbet, ganget med strømmen i kredsløbet. Det var jo det, den gode Simonon fandt ud af. Geo Simonon hedder han faktisk. Men hvis jeg skal beregne strømmen i, så skal jeg have omskrevet formen. Og hvis man ikke lige kan huske, hvordan man gør det, så er der jo stor chance for at regne forkert. Men der har jeg altså en allertiders genvej til det. Og det er det, den her lille kort video, lige skal handle om. Så det kommer her. Hæng lige på for at finde en rigtig, rigtig smart metode til at omskrive Ohms lov uden de helt store kvaler, så starter vi lige med at tegne en trekant. Og så deler vi lige den her et eller andet sted. Sådan der. Så kan vi jo skrive U for spændingen herop. Det er altså den spænding, der er på tryk-kredsløbet. Og så skal vi have noget R, noget resistans, Gange med noget strøm, sådan der skal lige gange der mellem. Jeg skriver lige et, et uh, stort uh, gange der, for, for det er nemmere at se på videoen, så ikke bare en lille bitte prik. Men uh, u lige er gang i u og er gang i, og så er trækket simpelthen at betragte den her streg som en uh, brøkstreg, altså noget division, og så skal man samtidig lige tænke, hvad er det, jeg skal finde? for man holder bare lige hånden over det, man skal finde. Så hvis man skal finde, øh, i et eller andet tilfælde, finde en spænding, altså et eksempel, hvor vi tænker, at man kender strømmen i kredsløbet og resistansen i kredsløbet, så er det spænding, man skal finde, jamen så finder jeg det ved at sige R gange I. Hvis jeg har et kredsløb, hvor jeg kender klemspænding, altså spændingen, der er påtrykt kredsen, og, øh, og strømmen i kredsløbet, jamen så er det jo resistansen jeg skal finde, så holder jeg et hånd over, over r. Det kan vi lige gøre sådan der. Så står der u divideret med i. Og i det her eksempel her, hvor jeg skal finde strømmen, jamen så skal jeg holde hånden hen over i, og så kan jeg se, at det finder jeg. Jeg finder i ved at sige u divideret med r. Det var da en hurtig omskrivning, var det ikke? Så jeg, man skal altid huske at skrive formlen ned, så jeg kan skrive den omskrevet formel her. Altså i, det er u divideret med r. Og så indsætte de værdier der nu måtte være, 12 volt leder med 24 ohm det er noget så meget som en halv ampere det er ikke så meget det med tallene her der har, det var ikke det jeg ville med videoen, men jeg vil bare gerne vise det her med at man kunne holde hånden over I kan lige, hvad hedder det, eventuelt lige få en oversigt her og hvis I lige vil have et screendump af det så, ikke nu, ikke endnu, Så vent lige til at jeg har sat mit øh, pauseansigt op, så kan I tage skynden om. Er I klar? 3 2 1. Udmærket. Nu har I haft chancen for at trykke på, <laughs> øh, hvad hedder det, print screen. Yes. Lige øh, som en øh, en afsluttende kommentar til det her, så kan jeg lige nævne at den her måde at anskue den her form på, den du også får effektlån. Og øh, der kan vi lige den tegner vi lige med, den får lige ligesom en bonus her. Effektloven Det er jo noget med noget effekt. Altså øh, effekt i hvad, også? Og det kan vi jo bestemme som øh, u. u, gange i. Hvis vi skriver i der, så skal vi lige have en farve for spændingen, Det tager bare lige den her u gange i. Så er det samme princip, hvis I skal finde en af de tre her, så holder man hånden over den, man leder efter, og skal I huske, at det her det er en brøkstreg. Så Yes, jeg laver lige et klip her, så kan vi lige øh, afrunde det her med en, øh, en, eller anden form for fornuftig kommentar. ja, det var det, jeg ville med den her lille korte video. Præsenterer jeg for en smart, synes jeg i hvert fald, metode til omskrivning af af Oms lov, og for den sags skyld også effektloven, jeg vil simpelthen bare holde hånden over det, man øh, skal beregne, og så huske, at det der, det er en brøkstreg. Så hvis du øh, sidder på en erhvervsskole som for eksempel NordVest, og er i gang med dit uh, GF2 grundforløb som elektriker, jamen så kan det være at det her det er noget du kan have gavn af, når I sidder og beregner uh, strøm, spænding, modstand, effekt i, uh, i forskellige elektriske kredsløb. Jeg uh, håber at uh, det her det var noget du kunne bruge til noget. Du skal i hvert fald have mange tak for at du lige brugte tid på at se den her lille video. Held og lykke med din øh, fremtid som øh, elektriker. Kan I have det godt derude. Hej hej.